En mand kommer ind i en dyrehandel for at købe en papegøje. Ekspedienten viser ham 3 identiske papegøjer og siger, den til venstre koster 2.000 kroner. 2.000 kroner, udbryder manden. Hvad kan den dog, der er så specielt? Jo, siger ekspedienten, den kan hele Office-pakken. Den kan skrive i Word, lave regneark i Excel og forberede præsentationer i PowerPoint. Manden peger på den midterste papegøje. Hvad så med den? Den koster 5.000 kroner, svarer ekspedienten. Den kan alt det samme som den første, men den er også uddannet programmør og kan kode i både Python og Java. Til sidst kigger manden på den tredje papegøje, den til højre, og spørger, og hvad koster den så? Den koster 9.000 kroner, siger ekspedienten. Manden er ved at falde bagover. 9.000! Hvad i alverden kan den, som de andre ikke kan? Ekspedienten trækker på skuldrene og siger, helt ærligt, så ved jeg det ikke. Vi har aldrig set den lave noget som helst. Men de 2 andre kalder den chefen.